Hej sammen, og velkommen til Mobiltiden. Sonys nye flagskib er just landet her på reaktionen, og der er talt om den her Sony Xperia Z3 Plus. Det er altså en afløser til Sony Xperia Z3, som er en mobil, som scorer topkarakter her på Mobiltiden, fordi den forener det her meget nydelige design i glas og aluminium, hvor du havde den her glasbro og bagside, og et vandtæt skal af blandt andet aluminium og nogle vinylhjørner, som gør mobilen mere hårdfør end til vanlig. Der er så tale om en plusudgave, altså en nok en mindre opdatering, men alligevel er der mange små subtile ændringer, som er værd at sætte nærmere på. Men lad os åbne æsken og se, hvad der gemmer sig ind i selve æsken. Jeg skal da komme med et lille forbehold, at det her det er altså en testudgave, og dermed så er salgsæsken ikke helt komplet. Ser her, så følger der manualer med, men laderen den er ikke med. Og der er altså kun et micro-USB-kabel, der følger med. Men i den endelige salgsæske, så vil der medfølge en quick charger, så mobilen her kan lade hurtigt op. Sony lover, at den her den vil kunne lade op fra 0 til en hel dags brug på bare 45 minutter. Altså set op fra, så er der nærmest ingen forskel at spotte. De ser umiddelbart fuldstændig ens ud. Men drejer man lidt, så vil I kunne ane, at der er nogle små subtile forskelle. Eksempelvis så er dock-connectoren væk, fordi Sony i den her model bruger en ganske almindelig micro-USB-port til at lade op. Dermed så er den ikke længere gemt bag en port, som den var tidligere. Jeg skal lige finde frem i gang. Tidligere skulle man altså have fat i en lille låge for at kunne komme ind og lade den op. Det slipper man altså for med den her, men er altså fortsat vandtæt IP68 godkendt, hvilket betyder, at den kan holde til at ligge i 1 meters dybde i over en halv time. Andre små subtile forskelle med den her og forgængeren, det er, at finishen er ændret lidt. Som I kan se, så er den eneste mere blottig og en eneste lysere. Og det samme vil også kunne ses i den anden kobber-variant, som den også kommer i. Der vil den også være en eneste lysere og en eneste mere guldlignende i sit finish. Samtidig så er den lidt mere blankpoleret, hvilket giver den lidt mere, måske lidt mere eksklusivt look. Men ellers så er der altså ikke de helt store forskelle at spore. Men altså ikke det ydre, der er med helt stor revolution i Z3 Plus. Forskellen ligger mere i selve indmaden. Vi er sprunget op fra en Snapdragon 801-processor, som er en quad-core, til en Snapdragon 810, en octa-core-processor, som har noget kraftigere grafik, og 8 kerner arbejder med frem for 4. En af de andre store forskelle er, at det nu er 32 GB lagerplads mod tidligere 16. Som hos forgængeren, så kan du udvide lagerpladsen med et microSD-kort. Det hele er gjort så smart, at det er gemt, når man skal have fat i den her lille skuffe, som ligger her i bunden. Den er ikke helt til at få fat i, men her er der så en holder til både nanoSIM og microSD-kort. Men altså, udefra set, så er der så subtile forbedringer, der får mobilen til at se lidt skarpere og lidt mere eksklusiv ud, end det gjorde i forvejen. I forhold til forgænger, så lover Sony, at skærmen skulle være en anelse mere lysstærk. Og en anden lille forbedring, det ligger i front-facing-kameraet, som tidligere var på 2, men nu rykker op til 5 megapixel. Kameraet bagpå det er fortsat på 20 megapixel, og det har så ikke nogen optisk billedstabilisering, som man ser i flere af de andre topmobiler her i dag. Prisen der kommer til at ligge på 5.500 kroner, men Sony er ude med skarpt tilbud, hvis man er en af de hurtige, og forudbestiller du den her til 5.500 kroner, så følger der et action-cam med til en værdi af 2.000. Og der er tale om den her lille kompakte sag, som altså vil følge med. Vi tager selvfølgelig en anmeldelse af den her også ved samme lejlighed. Der kommer i 4 farver. Den hvide, den sorte, og så den her Arctic Green, og så en cover/hvidguldsfarvet udgave. Og det var altså vores første hurtige kig på Sony Z3 Plus. En mobil, som skal løfte arven op fra sin topscorer, storebror, og som givetvis vil imponere os. Tak for i dag.